Så er det let eller tungt, vores følelser er en trailer, der taler om, gider jeg at se den her film? Jeg er sådan en, der elsker serier, og jeg synes, film kan være problematiske, og jeg har brug for at se traileren inden. Fordi jeg har brug for at mærke ind i, er det sådan en, jeg skal have angst af, eller være helt lammet? Så bruger jeg traileren til at mærke ind i, at det er sådan en hyggelig, sådan lidt plat sjov, den kan jeg godt nu. Det er det samme, følelserne er. Men fordi I ikke tør gå med dem, og ikke er vant til at anerkende dem, så springer I traileren over og ryger direkte ind i filmen, og ender helt på den anden side af hækken, og glæden er væk, og der er ingen schusser eller bøffer, eller alt er, der er bare vand og brød, og en eller anden Roskilde-syg. Kan I se det? Så hver gang I mærker en følelse, så se det som en trailer, og så oversæt det på den måde, har jeg lyst til at se filmen. Så prøv at tage jer sådan største udfordring, og så sæt ord på at alle de trailere, der har været til jer, for der har været mange. Hvorfor har I egentlig overhørt dem? Så der har været nogle følelser og en masse intuitive tegn inden. Hvorfor lyttede I ikke til dem? Hvorfor overhører de al den guidance, der var, inden I endte i den film, I ikke gad at se? Okay, filmen, har I valgt den? Karriere, krop, hvorfor overhører de alle de tegn, inden der nu er resulteret i, at I er midt i filmen? Og har lyst til sådan at tage på jordomrejse, eller ligge stille i sådan et telt op i Nordsverige. Det er sådan lidt afhængigt af, hvad man får lyst til. Giver det mening nu?